Halløj så YouTube, det er koldt her, og jeg vil, det er bare sådan en lille hurtig video, jeg vil vise jer med et fantastisk addon, jeg har fundet til Firefox. Det gør simpelthen, at hvis du trykker på en film, det gør vi der, så starter den, i HD, og det er sådan, den altid gør det, det er lige meget, hvilken en du tager, så tager vi den der, og så starter den også i HD. Og det er simpel addon. Du skal faktisk have to addons, for at skal være helt rigtigt. Det er Grease Monkey. Det er det ene. Det kan du gøre, eller hvad det er, finde ind på det her link, som jeg også poster nede i description. Så trykker du fra til Firefox, eller du kan gå op i funktioner, og i, skal jeg se, om jeg kan finde det, tilføjelser. Og så kan du simpelthen bare søge her. Grease Monkey. Så er den her ikke her, fordi jeg allerede har den der. Og så når du har den, så går du herind på det her link, som jeg også smider ned i beskrivelsen. Og så trykker du install. Og så kommer der den her boks frem, så trykker du installer. Og så når den er kommet, så er, det, så er den installeret, og så burde det virke allerede nu. Men der er lige nogle... hvad hedder det, indstillinger, der lige skal pilles ved. Og mine indstillinger, det, eller hvad, indstillinger, det ser jo, ændrer du herop, funktioner, Grease Monkey, og så tager du, og så tager du User Scripts, kommandoer, og så Usable Tube Fix. Trykker du på den, så kommer den her frem. Og der kan du så pille ved. Jeg mener som standard, der de her to sat på. Dem kan jeg altså ikke lige have på, så dem har jeg taget fra. Og så hernede, så er den vist YouTube Default, der har jeg så sat min til 720. Og så starter den altid i 720. Og der kan du så selv vælge hernede, hvad du vil... Altså, hvad der dit foretrukne er. Men mit, det er 720. Fordi jeg godt kan lide, hvis jeg sidder og hører musik, så skal jeg ikke hele tiden sidde og ændre fra 360 til alt muligt. Og så plus det ser lidt bedre ud. Og så er der sådan noget her, alt muligt, man kan pille med. Det har jeg ikke rigtig... pillet ved. Det er sådan set kun denne her. Og så den der, den... tog, ja, den var også på som standard. Og så der tog den af. For ellers så ville... og så trykker du bare over. Og så, ellers så ville... det der YouTube-ikon, det ville forsvinde, og så ville den sætte der. Det kan jeg ikke lide. Det skal være sådan der. Ellers... nej, der var sgu lige en ting til, tror jeg. Kigger lige... det var herop. Den skal vist sættes til default size. For ellers så starter den som standard sådan der. Og det kan jeg heller ikke have. Der skal være den sådan der. Men jeg tror det var det. Der er ikke så meget andet. Andet end nu kan du så se film i HD hele tiden. Justin Bieber? Nej, nej. Men det var bare lige det, jeg ville lige vise jer. Det er da handy lille addon. Som sikkert er en god idé at have, hvis man kan lide HD. Så det var alt for mig. Hej hej.